Halløj, og velkommen til. Igen har Epic tilføjet sådan en pack her, og den her gang, der er det også sådan et skin. Jeg fik ikke brugt det så meget, som jeg gerne ville, fordi når man kigger på det, så er det sådan en skin, man kan godt gemme sig i storm, man kan godt gemme sig om på Reboot Vans og sådan nogle ting. Men det blev der ikke så meget i dag, det var bare nogle helt normale games sammen med Luffy, som jeg får nogle clips af. Men det virker, altså, det virker som om sådan en skin, man kan gemme sig meget med. Blandt andet ud i stormen, altså fordi både man der effekter på, og ja, det virker bare lidt broken. Og hvis I ikke ved, at man får det, så køber man det herinde under store, i stedet for inde på itemshoppen. Og så får man sådan nogle challenges med her. Hvor er de henne? Her, der. Så skal man klare daily challenges, og så når man klarer 7 daily challenges, så har man fået 1000 V-Bucks i alt. Og den koster det samme, som de der 1000 V-Bucks pakke gør, så det vil sige, at man får et skin oveni og et backbling. Hvis man køber det. Og backbling er det så sådan noget. Sådan der, hvis der er nogen, der er i tvivl omkring det. Yes. Men apropos itemshoppen, hovedkønne, så er det altså bare super, super dejligt. Og ja, der er ikke andet at sige, end at lad os komme til videoen. Wow, det der skin der. Det er så her, det kan jeg gemme mod stormen. Det tror jeg også, og jeg tror også, du kan gemme dig, hvis du bare står op af sådan en isbjerg eller sådan noget. Det tror jeg også. Kønne, broken! Eller det der, jeg går derned. Hvad sker der? Jeg træder en for 105 meter. Ah. Lige der i en døren. Man hader jo lidt, altså han hader at se det. Ja, det gør man. Nej, man gør ikke, han gør. Han gør, ja, men hvis det sker for dig, så havde man det også. Og med en minigun. Hey, nå. Helt ud. Åh, der er flere, okay. Back. Jeg lukker lige her, så smider den her bolt, fordi jeg har ramt det skud, jeg laver rammer om dagen. Okay. Nice. Minigun shrunk. Åh, oh, den der quick edit der. Han er ramt på lidt skjold. Han skaller med den der. Han skaller rigtig meget med den der. Nu går lige et par mini her. Okay, kom, og det flyder for tank mig. Klar nu, okay. Fuck. Der er to stykker wood. Kæmpe wood. Jeg vil man gerne lige tage 150 damage for at få to stykker wood. Ja, den lagger lige. Den lagger lige, så du lige tager. Ja, ja. Jeg husker engang, der ikke var noget limit på raketter. Ja, det var dumt. Det var rigtig dumt. Jeg kan huske, jeg synes, det var pisse dumt, da de lavede det om, fordi jeg var fan. Ja, yeah. Men nu er man glad for, at det ikke er en ting mere. Ja. Og tænk bare sådan en... Ja, det gør man quad launcher. Er det bare uendeligt? Altså nærmest uendeligt skud, men kunne man jo have. Det... Jamen, det var der ikke, da der var quad launcher. Nej, det er også det. Der er jo noget der loot, der fejrer dig. Det kunne jeg godt. Han var alene. He did it. He sniped. Vent lidt. Hvor godt er kamufleret af det her? Åh, der går en lander. Der er nok. Han er cracked. Han er nok. Hans ven står på bakken. Der op over. Jeg skulle lidt forholde dem, tror jeg. Ja, han fik jeg. Åh, fuck. Okay, der. Okay. Så var det ikke mit guld, det der. Ej, det er fandme unlucky. Oh, der er en her på mig. Kom op. 31 i løbet af den afstand. Og ja, han er løbet. Bitch. Nice. Hans mater har også. Der er chok splashes dernede bagefter. Der kan ikke have den tørt. Og der kan ikke bygge. Ui. At han ikke fall? Ja. Det er en nok. Fuck, det var dig. Jeg tænkte, det var dig. Oj, jeg fik et chok, mand. Oj, jeg troede, det var dig, det der. Ja, nej, det var det ikke. Oh shit. Der kommer en mini. Han er skaldet. Nice. Jeg har set på et hoverboard her ved siden af mig. Ja, jeg går også. Han er nok ham på hoverboardet. Jeg er nok ind på et hoverboard. Du er hvide. Ja. Han er så ikke hvid mere. Nice. Oh shit. Okay, der er to hold her. Ja, okay, så er det ikke nemt. Hvorfor? Jeg får sådan en mærkelig lags engang, men det er det, jeg ser. Nej, jeg havde et bål på mig! Det er very unfortunate.
Det er risky, det her. Mhm. Risky, at du satte så meget for en, der har 0 kills. Ja. Men jeg har 8, så jeg har et gennemsnit på 4, skal du tænke på. Ja. Oh shit! Jeg skal reboot igen. Det var den, der drømte mig før også. Ja, og han er ikke død. Hvordan er han ikke død? Ej, han har 20 HP, ham der. Så tænker han var død, og så tog min shotgun væk. Det var han så ikke. Vent, hvad hvis jeg kan... Okay, jeg prøver lige noget risky her, Kim. Ja, okay. Smid en stormflip. Jeg tror ikke, den kommer til at gå hele vejen ned. Det kan jeg fortælle lidt godt nu, Fit. Det er simpelthen uheldigt. GG. Åh, du er en idiot. Åh, helvede. Den dræber mig sgu. 5 HP. For helvede nu. Jeg troede ikke, at cirken var så stor. Jeg ved, at jeg lige bliver tabet lige om lidt. Der var nok en drum gun, der går ind. Jeg har 1 HP. Er nok. Bandager. Chok, chok. Øj, den. Chok, chok. Den tager jeg. Det var dig, der ved dræbeholdet. Det var dig, der ved dræbeholdet. Nå, oh, okay. Nå, jeg kunne godt se, at du har mistet meget. Jeg troede ikke, du havde mistet livet. Okay. Kør det, hvis jeg har fået det, John! Ikke mad. Hov, den der Riz. Se, nu har du faktisk et HP mere end mig. Du dør til en trap. Det ville være sådan en rollercoaster game. Jeg skulle måske have kastet den ind, altså oven på øverste etage. Nu tror jeg ikke, vi er blevet ramt. Nej, det går være. Det skal vi teste. Vi skal have de her små finurligheder på plads. Sådan, så, fordi så kan man have hele huset for sig selv. Ramt en dag. Han har 20 HP ham derude. Øst, han lige bygget. Ramt to gange, men de er ikke engang i hovedet, der engang kom. Er det det der blå sokkerskin der? Nej, det er ikke det. Han er bag dig. Okay, jeg rammer ingen blæ her. Han er nok der med. Der er en med mig også. Kommer. Okay, det var ikke det, jeg har brug for at blive ranted igen. Kønne, du er på ild i dag. Kæmpe fejre. Det er godt, jeg fik det chokshot. Ja, jeg lukker min chokshot. Han er endnu mere hvid. Så mange HP kan du ikke, eller så mange mats kan du ikke have, Mace. Han død. Der er en medkit til dig. Nu bliver det vildt nu, okay? Dang it. Okay, jeg skader min tag bare ingenting. Det er selvfølgelig super. Hvad fanden laver jeg? Okay. De er døde alle sammen, okay? Jeg kommer nu, kønner! Jeg har 7 kills, vi ikke er ude af salg endnu. Og det var efter, du har prøvet at dræbe mig. Jeg prøvede ikke at dræbe dig. Jeg prøvede at hjælpe holdet. Men man skulle tro, at jeg havde holdet. Det skulle man tro. Der er stadig en AFK på dronen. Nej. Det er kæmpe unfortunate. Ja, det er bare en pro-spiller. Jeg har mest af Nasku i hvert fald. Hvad er der en gang? Ja, det var kæmpe scrappy det der, men i virkede. Jeg føler mig lidt som din residerede ven lige nu, som bare løber rundt. Ah, nej, det er fint. Har du en ekstra mini? Ja. Det så du faktisk kæmpe klods der. Kønne! Oh my god. Der skader min shotgun 2x40, hvor de jo havde ham. 30 HP. Hvis min shotgun lige skader lidt mere. Ej, det var lukket. Nå. Nu gør jeg mig god. Sådan. Der fik vi jo 4,5 i gennemsnit nu. Ja. Yeah. Så det er jo en holdindsats på en eller anden måde. På en eller anden måde. På en eller anden måde. Jeg er ikke okay! Han har fået skjold. Han er nok. Gør lige sådan her. Uff, rigtig
rigtig sparsom tid. Ja, jeg tænker, det er nok en god idé. Så er den derop. Han kan ikke få et skud ind. Jeg har drukket for meget vand igen. Men jeg er simpelthen så glad for vand. Det er også en fin ting at være glad for, kan man sige. Jeg vil ikke, hvis du drukner dig selv indenfra. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Det har jeg lidt mere at gøre. Især når jeg spiser pizza. En knocked. Nice. Easy knock. Han har ramt 30 skot. Han ser... Og det er sådan Jonesy. Bunker Jonesy. Ja, det er jeg skal lige øjne og kæle det der. Det er lidt heldigt. Jeg kunne have fået mit første kill i 3 år, mand. Ej, du har et kill-dæk i mig, ikke? Jo. Åh, skal vi se det. Der er sådan en, der sætter, hvis du ikke har. Det har du sikkert allerede. Nope, jeg har en bolt. Prøv at høre, er du klar, hvor meget skadet mig selv for det kill? Jeg har medkit til dig. Minus. Du skal godt, ikke jeg... Han er skaldet, han er dø. Så, jeg vil lige ved at lave den igen, når jeg redder mig selv. Kan du bare ind i sjerne? Det vil jeg gerne. Okay. Der er en lige her. Arh, hvorfor fanden? Hør da! To watch, der kom! Oh my god, jeg havde rent liv. Den er der også. Hallo? Halløj, hvorfor fanden redder du? Du skred lige for mit party. Har du kørt over din net lidt siden en gang, du... Ja, det kan godt være, jeg lige gjorde. nice. Tag til dig. Kom her. Eller, kom bare til dig her. Jeg kan godt lige holde taggen. Der var en mere her. Ja. Kom op på trappen, tror jeg. Hello. Det er du ikke. 1 HP. Kæmpe is. Super. Ja, hvordan rammer jeg ikke det første skud? Altså, et tagskud i starten her i hovedet, det er jo bare sådan en død, jo. Det burde være. Nå, bare lige lige der. Og nu skal jeg lige kigge efter noget. Jeg synes, at mit øje spottede noget, da jeg landede. Og mit øje så rigtigt. Det er super duper, det her. Jeg så også lame. Jeg har lige fået noget medkit og lidt forskelligt her. Det er for lækkert. Nej. Hvor var det? Et big shield, det var det. Det var da en kedelig lame. Det var en rigtig dårlig lame. Ja. Okay. Han har en ven, men han er bare nok. Kommer en ven på mig nu, tror jeg. Er du dig? Er der en over os? Ja, der er en ven. Han er skaldet. Haps. Kæmpe jank. Er han på dig? Det er sjovt med det der reboot-vane der. Nej, det kan jeg se. Jamen altså. Det er så min. Jeg tror ikke, han kan lide mig. Jeg kan lide ham. Det fungerede ikke helt. Prøv at tage lige dit kort. Så må jeg tage ham op efter. Så kommer der en mere. Det er nok for smidt. Jeg tror, det er en anden. Virker sådan. Eller hvad? Så var de her to. Never mind. Ja, det er to fælde hold. Jeg ved, at du skulle lide lidt huset der. Det må man se. For helvede, det ser snart. Hvorfor er de gået for mig begge to? Det er kæmpe dumt, det her. Det er lidt point. Det er kæmpe dumt, det her nu. Ingen bål. Jeg er bare bedst her. Du er inde i zonen, Kønne, så du sidder bare og svinder. Jeg ved det ikke. Har du bål inde? Nope. Spørg til den her. Nej, det var mig selv, der sagde, at jeg havde ikke noget bål.
Åh, oh, shit, jeg skal ikke ramme hans stinks. Ui. Det er good stuff. Ikke joink. Men jeg har stadig noget liv. Det er åndssvagt. Nogle af dem her kan man bygge ind i andre, eller ja, kan man ikke bygge overhovedet. Fuck nu. Det er helt vildt, det der. Ja, det er det faktisk. Okay, han skaller mig bare. Jeg tog ham. Nej, han har 1 HP. Jeg tænker, at han gik død sammen med mig. Han har 1 HP af den ene. Ja. Nu røg vi bare direkte ud. Hvad? Jeg røg direkte ud. Ja, det skete også mange gange. Jeg tror ikke, jeg har set det. Jeg ved, man gør det i arena, men jeg ved, yeah, ikke, man gør det her. Ej, en mere hernede. Der er 2 mere hernede. Den ene er død. Nice. Finish. Ja, jeg går lige sgu den her. Oh, han kommer, han er der. Han er en ghost, det kan han. Han er her, han er død. Nice. Og der er flere, skudder. Han er low. Nej, det er godt, der misser jeg fandme mange skud, det er godt, du lige er opmærksom på. Kom under. Øj, ja, det er godt, du lige... Ja, jeg missede rigtig mange skud. Fuck, kønne! Ja, der har jeg ting her. Jeg kommer til at falde ned. Ja, det er selvfølgelig højt. Hvis han har noget healing, så dør jeg. Jeg kan ikke få det fandt der. Jeg skader min shotgun 20. Jeg hoppede ud over. Jeg troede ikke, der var hul ned der. I don't know. Jeg skader ham 20, og han overlever med 24 HP. Med en blå combat. Det jeg plejer at kalde uheldigt. Det er simpelthen uheldigt. Jeg ved ikke, hvad I kalder det i Nordtyskland, men her kalder man det uheldigt. Scheisse! Du er lige det eneste tysk ord, Eddie. Ja. Don't judge me. Jeg har ikke noget chokolade herhjemme, så det er blevet... Hold ikke chokolade. Ja. Tænk det nok. Don't judge me challenge. Don't judge Nuffy Hansen. Finish. Hvor afspørger mig den? Åh, oh, ja, det er selvfølgelig uheldigt. Ja, undskyld. Okay. Hvad så, Demi bitch? Demi bitch, Demi bitch. Det er lige bag skranken. Ja. Det er ikke skranken. Det er bedre end skranken. Okay. Bare det også, det er køn. Bare det. Ikke min skyld, men så... Den anden skud, det skader til 70, men det første skader 20 igen. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg hader at se det. Ej, du hader holdet, Kønne. Mhm. Ligesom dig før i dag. Jamen, jeg gjorde det af kærlighed jo. Det er jeg gjorde det af kærlighed til holdet. Det er rigtigt. Der er en her. Han ser mig. Han ser... Han skyder ind i hit. Okay. Byg. Ja. Der er ikke noget. Jeg er landet. Det er jeg fandme også nu, fordi at jeg havde pickaxen i hånden. skynd dig ind. Åh! Okay, skynd dig ind. Kan du tage bandis med? Ja. Den kan du holde den? Det var et nej. Nope. En nok. Fed. Beach så, ass. Så prøver vi igen. Okay, one more time. Du. Jeg kan bruge nogle flere bandager. Jamen, det er også min favorit ting at lave. Ja, det er rigtigt. Bandager. Og også en infantry. Nej, der står en lab. Det er en bjerglama. Kønne, vi har ikke tid til lamaen. Åh, men det er en bjerglama. Lama. Ja. Nej. Det venter bare på at ske det der. Ja. Og jeg får lov til at få det. Hvad er det for en... Nej, det er spil, kønne, spil! Ja, skjøp. Nice, kønne! Det er et easy drop, det her også for dig. Det vil jeg så godt kalde det. Du har mats, du har...
Jeg har god personlighed. Flot ud. Jo, tak. God våben. Få lidt af en folk. Man kan også gå afslaget med den der. Det er dig. Nej, det er samme skin. Det tror jeg. Velvide skin til dig. Hvorfor? Det var næsten hans ven. Åh, oh, fuck! Ja, det er sgu der, man løb til at redeploye. You're dead if you get in my box. Nej! Hvordan overlever han mig selv? Ah, det var jo så nok ikke lige den allerbedste dag i Fortnite heller. Han er det bare nogle gange, der går det bare lidt op ad bak. Jeg følte dengang, jeg spillede dårligt i dag, det er det, der er lidt irriterende ved det, fordi jeg fik sådan okay med kills, også off-spawn, og jeg døde meget sjældent off-spawn i dag, så jeg spillede meget bedre. Men winnet, det kom bare ikke. Og det er lidt ærgerligt, men det havde sjovt alligevel, så jeg tænkte, det kunne jeg godt lige klippe sammen til en lille video. Ish. Men i hvert fald, ja, kan I have det rigtig godt, og forhåbentlig have en god ferie. Der er nok mange af jer, der er afsted lige nu. Og hvis I ser i Grækenland eller Italien eller et eller andet sted i Danmark, så håber I har en rigtig god ferie. Yes. Men en til næste gang. Hej! Okay, man kan ikke se min arm. What the fuck? Det er creepy. Nå, hej hej!